Okay, så er vi tilbage, og så er der lava. Ja, vi Og vi står skal et... finde en vej ud herfra. Og forhåbentlig en, der kan redde os og drive os. Lad nu være med at grave dem, så tror jeg, det går. Ikke? Jo, nu skal vi se. Lol. Hvad sker der lige for min Minecraft? Tja, den sad godt, den der. Der sker et eller andet mærkeligt. Ja, du hoppede af. Jamen, der sker et eller andet mærkeligt. Jeg kan se min våben og det der på min hånd. Er det ikke også meningen? Jamen, jeg kan se det selv med, og nu den sort-hvid min, selv med Minecraften. Ude i baggrunden. Hvis den der kunne. Det var ikke en hoppestone, det der. Tja, nu laver den i hvert fald væk. Ja. Nej, jeg vil slet ikke, jeg vil få det ved at krykke på den knap. Til at se. Block. Block poster. Der kan jeg ikke komme op, så må jeg finde en vej. Hey, hvordan kommer jeg op? Tænk dig om, så kan du godt. Nå, der var en trappe. Ja. Ikke en særlig effektiv trappe, men... Halløj! Ej. Du skal seriøst kigge dig omkring, før du gør et eller andet. Overvej alt muligt. På den situation, du stod der i, så kan man altså ikke hoppe. Hvad er der? Oh yeah, headshot. Jeg fandt der ud af muligheden. Hvorfor filet forstik du hovedet op over? Det var ret, what? Så skulle du selv ske noget action på den. Ja, du hoppede bare ned. Fed action. Fed action? Der er jern. Hvor? Der er mere jern. Hvor gik du hen? Seriøst, kan du engang følge med det? Jeg så ikke dig. Ouch! What? Hvad gjorde du der fra, hvor vi kom? Gik du opad eller sådan noget? Nå, der. Jeg har ikke brug for at gøre en skid. Au! Nej, de stod og skød på hinanden. Hvad? De stod og skød på hinanden. En til jeg bare kommer og ødelægger det hele. Så jeg tog jern. Tog der alle stykker jern. Jeg så i hvert fald, der var minimum 5. Jeg så ikke, hvor de var. Ej. Hvis du ikke så en is, så er du godt nok blind. Jeg så 4. Der er mere end det. Ja, fordi der var også nogen nede under. Der er mere end det. Jamen, der var også et stykke nede under den. Fuldkommen irrelevant. Der er mere end det. Øj. Længere tilbage, end jeg er. Jeg ved bare, der var mere. Åbne øjnene. Det kan være, du finder dem. Jeg har fundet den. Tja, hvor kom de fra? Ih! Au. Jeg har næsten, jeg er gået her før. Nej, der var guld. Det har vi brug for at få til vores skinner. Hvorfor er der fakler over det hele, men der sidder over alle steder? Hvor er du? Øj, mand. Nå, der er du. Øj. Ih! Det kunne have været døden, det der. Hvor? Guld?
Lige der. Alt det guld. Tja, jeg har fundet vores vej ud. Lol. Ja. Lol. Vi går helt vejen tilbage igen, vi er. Lol. Et dumt zombie, der prøver at dræbe mig. Slå den væk fra dig. Vi skal holde lidt med øje med, hvad der sker omkring, end hvad årene er. Hvor siger du, at du fandt vores vej ude henne? Ned. Men jeg så altså, at der var flere ting, end bare lige det. Hvilken vej kom vi ind fra? Op fra, tror jeg. Derfra. Der var flere ting herovre. Og jeg falder endnu længere ned. Så er du snart udenfor. Kan du ikke bare tage dem? Jeg er i gang, men der er så mange. Alt det her kul. Det er ikke det eneste kul. Nu ringer min telefon også. Nå, så tror jeg bare, vi ses, når det er slut. Hvor er du hen? Kom ned igen. Ah, hallo. Lad os gå tilbage. Gem den her lange tunnel. Er den ikke lang? Jo. Jeg vil sige, den er pæn. Nej, jeg kan se skyggen af dig. Ja, jeg kan se dig sådan lidt, tror jeg nok. Tror du? Ja. Var du ret meget væk? Nu kan jeg så ikke, før kunne jeg det lignet, at den, der var hul igennem den. Hvad skete der lige der? Det her er sådan en lang tur. Hvor er du henne? Det vil du ikke vide. Det er så for en mærkelig hvid plet. Hvid plet? Det er dig. Oj. Nå, jeg er allerede kommet tilbage. Lol. Det havde jeg ikke engang lagt mærke til. Nu er det ikke. Ikke fordi det er så lang en tunnel, men den kan sagtens blive længere. Så er jeg tilbage. Hvad er det for dig, Kille? Hvem prøver de at nakke? Skyder du på nogen? Hvordan kan jeg skyde på nogen, der er inde ved sukkerrørene? Hvorfor lærer jeg ikke? Klam mig tilbage. Tja, vi har en del. The diamond! Nå. Mener du? Den er da ikke åben. Den er åben med mig. Kyllingerne lærer dig at stjæle kisten, eller hvad? Gud, mig er den altså lukket. Det er lige meget. Med på video. Kyllingen på skæler. Hvor er der sukkerøn? Og så ses vi. Gør vi det?